Her kommer et lille trick, som er meget enkelt. Det handler om, at nogle gange kan man komme ud for, at man skal slå nogle luftmasker op, samle dem til en ring, og så hækle i de her den her luftmaskering. Det, man kan komme ud for, og som kan være drønirriterende, det er, at man får det snoet. Og så er man nødt til at pille op igen og prøve igen, og så kan det være meget frustrerende. Så det her er en af de her gange, hvor man godt må lade være at gøre det, der står i opskriften. Så man starter med at slå sine luftmasker op, og så står der i opskriften, at du skal samle det til en ring. Men det lader du være med. Det gider vi ikke. I stedet for, så hækler du de masker, der nu står på første omgang i luftmaskerne. Det kan fx være, at der står, at du skal have en stangmaske i hver, så hækler du en stangmaske i hver hele vejen hen. Men du har altså ikke samlet luftmaskerne endnu. Du venter med at samle til efter første omgang. Nu har jeg snydt lidt. Og altså hæklet de her masker, som der står. Hækle en stangmaske i hver. Og så er det en god idé at tjekke, har jeg det antal stangmasker, jeg skal have, som der står, at jeg skal have på første omgang. Det er også nemlig så ærgerligt at skulle pille op igen, fordi man ikke har talt rigtigt. Jeg ved nu, det er der. Så kan jeg altså lukke omgangen her efter første omgang, og så er man jo ikke i tvivl om, at den ikke er snoet. Det gør det meget, meget mere enkelt. Så kan jeg simpelthen hækle en kædemaske til at lukke omgangen med. Sådan der. Så vil der være sådan en lille hak her. Du kan se, her der er luftmaskekædens begyndelse, og så er der jo et lille hak her, fordi at når jeg lukkede omgangen, så lukkede jeg jo op i toppen af stangmaskerne. Det er sådan set ikke noget problem, for den her ende skal jo alligevel hæftes på et tidspunkt, og når den så hæftes, så kan man lige sy den sammen med det der, og så bliver det hullet lukket rigtig fint. Der er også en anden lille fræk metode, man kan bruge, hvis man nu synes, det er helt forfærdeligt, at der er det der hak der. Der skal man sørge for, at man har det antal masker, man skal bruge, minus 1. Det vil sige, at hvis man skal have 30 stangmasker på sin første omgang, så skal man så kun have 29. Fordi jeg samler nu omgangen i den allersidste maske. Så jeg gør det, at jeg slår om, går ned bunden af den her maske, der er her. Jeg kan se kant her. Og trækker garnet igennem. Så har jeg 3 lykker på nålen. Så skal jeg samle min omgang. Og der går jeg ned i den nederste af de her luftmasker, jeg begyndte med. Stikker hæklenålen ind i masken fra forsiden af arbejdet. Og så slår jeg om og trækker garnet igennem den der og den første lykke. Og så fortsætter min stangmaske som normalt ved at trække igennem 2 og 2. Og så kan jeg hækle en kædemaske her til at lukke omgangen. Så på den måde så bliver den både lukket i bunden og i toppen, og der er altså ikke noget hak mere. Men enden skal jo alligevel stadig hæftes, så det er ikke strengt nødvendigt. Jeg kan lige vise det igen. Det er et meget sjovt lille trick. Jeg starter med at slå om og gå ned i bunden af den her maske, jeg lige har hæklet. Se, der er masken her, og så er der ligesom et hul der, hvor maskefødderne går ind. Der stikker jeg hæklenålen ind og trækker garnet igennem, så der er 3 lykker på nålen, ligesom til en helt almindelig stangmaske. Så skal jeg så have lukket min omgang her i bund og top. Og jeg starter med at stikke ind nede her i bunden af den her. Og trække garnet igennem bunden der. Og den første lykke på nålen. Og så slår jeg om og trækker igennem 2. Og slår om og trækker igennem 2. Og så kan jeg lukke med en kædemaske herover. Så har jeg altså min omgang. Den er lukket i bund og top. Og der er ikke noget, der er snoet. Så det er et meget godt lille trick, og man kan jo så selv vurdere, om man synes, det skal bare være
lukket med en kædemaske, og så kan man sy det pænt sammen. Fordi det, man kan sige, det er, med den her metode, der bliver samlingen her ikke nødvendigvis helt så pæn, som hvis man gør det på den mere langsommelige måde. Men det er jo lidt afhængigt af, om man skal hækle videre den her kant, så betyder det jo ikke noget. Men hvis den her kant skal ligesom være den færdige kant, så kan det godt være, at man hellere vil bare vælge den metoden med at sy det sammen. Ja, så det var et lille trick. Jeg håber, det kan hjælpe jer.